Nu i dag onsdag er nået til Gøsæk og er på vej her ind i indsejlingen ind til en restaurant, hvor vi kan få fyldt noget vand på båden også. Karsten og besætningen ligger herovre til højre. I bunden af slugten her skal have fyldt vand på. Og broen er i samme stand, som den var sidste år. Renset blæksprut. Du har også sat fast? Kommer ind i Gøsæk her og får lidt at drikke i varmen. Og Karsten har fået repareret sin båd. Det var en generator, der var problemer med. Og vi har båden liggende derude.